alle sammen. Velkommen til vloggen. Jeg lægger mig lige til at sove en time mere. Jeg står op klokken 6. Der kunne jeg ikke sove mere, fordi jeg tror, jeg havde tænkt på, at jeg skulle redigere videoen. Vloggen, der skal op i dag. Så det der er lige for redigeret, og nu vil jeg rende derud. Så jeg vil lige få en time på øjet, og så skal jeg op og hente Freja. Men lad os starte dagen. Velkommen til vloggen. Så nu er klokken blevet 10 minutter i 9, og vi er på vej op for at kunne tage bussen. Så skal vi ind og hente Freja. Ja. Der var en, der havde skrevet, hvorfor jeg kaldte Freja tykke. Og det er ikke fordi jeg mener, altså det er ikke, jeg ved ikke lige hvorfor folk de, eller hvorfor der er nogen der tror at jeg, at for mig det er en negativ ting. Det er bare det jeg kalder hende nogle gange. Altså det er jo kærligt ment, ikke lige frem fordi jeg siger hun er tyk. Sådan mod ondskabsfuldt, det er ikke overhovedet ikke den måde jeg mener det på. Så ja, hvis du aldrig er blevet kaldt kælenavn og sådan noget på den måde, så ja, det ved jeg ikke, det er meget normalt. Det har jeg altid blevet, og det synes jeg er normalt. Ikke lige frem fordi at jeg regner med, at hun tager det mega personligt, når jeg kalder hende. Hun er altså kun 2 år. Men ja, lad os komme ned og hente hende. Yes. Forresten så faldt jeg egentlig ikke i søvn, efter jeg redigerede. Jeg kunne ikke sove, så jeg var vågen siden klokken 6. Og jeg tror, jeg er rimelig kvæstet, når vi er færdige med dagen. Og jeg ved ikke det ikke. Hvis jeg, lige nu der er jeg frisk nok, men det kan godt være, at jeg lige får sovet til middag, når Freja og gør. Det ved jeg ikke. Det må vi se på. Se til. Men yes, det var lige det. Ikke hvor meget I kan se, men hold kæft mig, den storm der, den har reddet nogle bjælker nede i hvert fald. Der er bare træer, der er knækket, og der ligger pinden over alt, mand, og hele træ, der er væltet det, og det ser fandme hæftigt ud. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se det. Der er den skide storm, mand. Fandme nøjeren. Prøv at tænke på at komme gående her. I er fuldstændig idiot. Så lige få sådan en træ ned i hovedet. Auk, det må måske være lidt dum, men den der urtstorm der, den var fandme urt. Hvem fanden kalder en storm for urt? Hvorfor kalder man overhovedet? Altså, jeg kan forstå i hvad hedder det? Okay, igen. Både og, men prøv, jeg kan forstå det sådan i USA og sådan nogle, hvor det er sådan nogle vilde storme, der bare smadrer hjem og kører flyver rundt, og dyr og dør, og mennesker dør, og det er bare sådan flere, altså fuldstændig tragisk. Så kan jeg forstå, at man kalder en storm noget, som man altid kan sige, ja, stormen i 89, Ursula, hun var fandme hissig, stormen Ursula, hvor sådan i Danmark, så er det sådan, hvornår har sidste storm skadet nogen? Okay, nu ved jeg faktisk ikke, om den der storm, der var nogen dødsfald, men det regner kraftigt med, at der ikke var. Og hvis der var, så hvile fred til den person, der døde. Men selvfølgelig, man kan aldrig vide. Det ville godt være, at urt havde dræbt nogen, og så er det godt, den hed urt. Men jeg vil hellere, altså, så vil jeg hellere dø af en storm, der hedder et eller andet aggressivt. Altså sådan noget Flemming eller et eller andet. Urt, det er bare ikke særligt. Jeg døde sgu til urt. Så jeg vil hellere have en storm på kanten nu lidt federe, ikke? Og nå, men fuck det, vi er på vej. Så har vi fået hentet prinsessen her. Og nej, jeg kalder ikke prinsesse, fordi hun er en rigtig prinsesse. Men fordi at hun er min prinsesse. Og jeg er kongen. Ja, det er en vovvov. Det er derfor, jeg kalder hende det. Det er ikke fordi, hun er en rigtig prinsesse. Så I skal ikke tage alt, jeg siger mega bogstaveligt. Det skal I faktisk aldrig nogensinde tage mig seriøst. Okay, det må jeg gerne, men jeg fjoller meget. Men nu skal vi lige op til bussen. Den kommer lige her om 4 minutter, så den kan vi lige nå. Så det passer perfekt. Lad os komme hjem igen. I skal lade være med at ringe fra irriterende dem der. Nu sidder jeg selv for en sofa. Så er vi kommet af bussen. Det er utroligt. Det er det der minus ved idioter derude, de ringer til mig hele tiden. Det er Freja, hun kan ikke sidde og se Alfons Åberg, uden at den bliver afbrudt hver anden minut eller sådan noget, folk der ringer. Og netop lige her nu. Ringer de igen, Freja? Ja. Du skal bare trykke på den røde knap der. Jeg tager den alligevel aldrig, så jeg fatter ikke, hvorfor folk bliver ved med det. Nå, lad os
glemme det negative der. Lad os glemme det negative lort der, at folk ikke har noget respekt for andre folk, og så lad os komme hjem. Klokken er lidt over 11, så Freja, hun skal snart sove til middag. Ja, super. Åh, for helvede, mand. Jeg har fået sådan noget betændelse i fingeren. Man kan ikke rigtig se det, men hold kæft, det gør nas, mand. Det gør op, au, au, au. Nå, klokken den er nu. Vi er ved at finde en tre. En halv tre. Vi skal lige ud og besøge min morfar. Han er lige blevet opereret nemlig, så han ligger lige på sygehuset lige nu. Så ham skal vi lige ud og besøge, når vi kan. Så kunne vi lige så godt lige køre ud og visit ham. Så ja, og Freja har ikke sovet til middag, så jeg har ikke sovet siden klokken 6 endnu. Jeg havde ellers lige regnet med at tage en time på øjet og lave en futte, men det kunne jeg ikke. Det er spændende, hvor lang tid jeg holder. Jeg faldt i søvn, efter jeg puttede Freja der ved syvtiden, lidt over syv, hun faldt i søvn. Så jeg skulle falde i søvn selv, og så blev klokken 9 nu, så jeg er rimelig kvæstet. Jeg tror ikke bare, jeg ville gå til at sove, så ja, jeg håber, I er nede at se med. Og så ses vi i morgen. Se nu en dag. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg sidst filmede. Jeg tror ikke engang, jeg filmede, vi kom hjem, men der er vi. Der bliver ude med min morfar. Og det gik fint med ham, så det var godt. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.